ens krop. Det kommer højt, det gør du bange, der stopper op. Ingen andre, jeg ved ikke hvor vi er, men det kun er os nu, og kun er os to. Manden er vores, som lader sig være derfra. Men lad os stop. Temperaturen stiger, for vi har, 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 har. Lad være. Prøv bare lige at lade den lige. Prøv lige at holde den op. Lad lige mig holde den her. Det er sgu lige meget. Jeg poster bare. Eller jeg poster bare. Det var bare gældig. Hvad siger vi? Ej, jeg skal lade den op. 3, 2, 1. Lad den op på gongen. Du fik dig selv ikke noget, tror jeg. Martin, break away.
næste.